Altså, jeg tænker lidt, hvorfor har du en flyver herinde? Kan den flyve, eller hvad? Ja, det kan jeg. Hvorfor virker den så ikke? Jeg kan ikke gå ind i den. Det er fordi, at jeg er her, vi skal jo først starte missionen, før jeg kan vise alt det der. Jeg vil gerne flyve i det her fly! Nej, hvorfor er der kun én bil her? Jeg skal nok tage den roligt. Hvad fanden er det for noget, vi er i en bunker midt ude på landet, og der er kun én bil, mand? Hvad fanden er det for noget, mand? Hvad fanden er det for noget pis, mand? Jeg gider ikke mere, mand! Jeg kan ikke det her, mand! Kræftede! Okay. Hej, seriøst. Okay, må jeg ikke lige prøve at flyve endnu, please? Holy shit! Jeg lover, at jeg ikke styrer dig. Jeg er indenfor. Hvad kan jeg herinde? Du kan jo tune våben og sådan noget herinde. Kan man tune våben? Hvad er det? Du skal ikke flyve. Jeg skal lige med. Jeg kan sidde ned. Nej, jeg flyver ikke. Jeg sidder ned. Hvorhen er I henne? Jo, unavailable to hold in the area. Hvor mangler vi ikke en mand, eller hvad? Jeg kan ikke komme ind. Jeg kan skyde. Hallo, stop med at skyde. Stop. For helvede. Jeg er ikke med. Kom nu ind. Stop med at skyde. Stop. Kan ikke rejse mig op. Hold fire. Når han vågner den, eller hvad? Nå, det er sådan der. Du kan komme ind. Okay. Er vi alle med? Yep. Hvordan flyver vi så? Tryk først G, for det er på gear op. Ja. Og så trykker du E nu. Det her, det er bare totalt balanceret, mand. Styr på det, mand. Ej, den er cool, den her. Kan du ikke lige lade være? Går vi rundt indenfor lige nu? Hedder det. Kan vi godt trykke G igen? Ja. Stop. Var det G? Nej, G. Var det E? Det er da E. Det er E for at putte hopper mode. Ja. Nej, det er jo helikopter mode. Det hedder hopper mode. Så den kan, det her, det kan åbenbart både være et fly og en helikopter. Yes. Det er eddermame cool. Og vi kan skyde. Der er tre, der kan skyde på samme tid. Det her, det er jo et OP fly, det her. Hallo, skal vi ikke lige tage ind i byen på et eller andet tidspunkt og bare plukke folk? Øj, af, jeg er syr på det. Jeg har været på. Hallo. Hallo. Hvad laver den her? Rolig nu. Det er militær. Det er en militær helikopter der. Der fejler ikke noget. Rolig. Vi skal lige passe på den der ambulance. Det er den vi skal have. Hvorfor fanden har vi så taget den her? Og virker den nu igen? Vi kan bare putte den ind i jo. Fuck, den er lort den her, mand. Hvad er det vi laver lige nu? Vi skal ind der i vi skal ud. Hvordan går jeg af? Ud! Hvordan kommer man ud? Hvordan kommer man? Ej, hvad laver den? Hvorfor svæver den? Nå, det er E. Okay, fordi jeg ikke har slukket den, tror jeg. Bare kom ud. Problemet er løst. Jeg er ude. Hvad så der? Wow. Der er politibetjent her, guys. Jeg snakker lige med dem hurtigt. 2 sekunder. Hallo, motherfucker! Det ser jeg da bare ikke lidt til, men... Det bliver en sgu da sure. Ses! Er vi politiet efter os? Hvad skal vi? Hvad tager så helikopteren? Det gør jeg sgu da ikke. Jeg tror, vi skal væk. Hvor skal vi hen? Ja, sagtens. Hvor skal vi hen? Alt. Vi skal ind i bunkeren. Ej, hvad fanden laver I, mand? Hvad laver I? Prøv at se, vi har mistet den lige på pæl. Ej, hvad fanden er det der, mand? Jeg må hellere skynde mig ind og aflevere den her inden lige. Ej, jeg hopper også ud. Nej. Okay. Hvad? Og jeg overlevede også. Der er så mange. Der er så mange spørgsmål. Jeg ikke forstår herinde det her spil. Fantastisk. Der er så mange spørgsmål. Hvordan bruger man den her? Prøv at kan vi ikke bare købe på den her vej? Okay, sådan der. Yes. Og så kan du trykke tab. Prøv at trykke tab. Tab? Ja. Ja, så er det missil, er det ikke? Ja, så kan du trykke tab flere gange. Så er der også granatlunge om bag, og så kan du også bruge miner, hvis du klikker E. Det var ikke meningen. Kan I lige se noget sjovt her, hvis jeg lige overhælder, ikke? Ej, hvad fanden, mand? Fuck dig, mand. Ej, rul nu. Nu stopper vi lige en gang. Pause. Okay, undskyld. Nu pauser vi. Det gik lidt op. Nu, man skal stoppe, mens lejen er god. Ja, okay, så. Se, det kunne have gået galt. Kunne det være selvfølgelig, men du kan så... Nej, rolig. Du har lige en granatlunge lige i face på mig. Der er ikke friendly fire på. Vi gider ikke have Babs, jeg snapper med mere. De har ikke nogen biler. XD. Shots fired. Hvad fanden? Hvorfor er jeg så blot ikke så syg i hovedet? Er der sindssygt? Okay, det var heldigt. Oj!
Må lige op og køre på to hjul, man. Åh, det går godt, at vi ikke har alle de seje biler, men til gengæld har jeg... Til gengæld har jeg en ambulance. Jeg tror, vi skulle dreje der. Ja, det skal du jo sige, jo. Åh, han har hot ham her. Han er sur. Skal vi dræbe dem der, eller hvad? Det kan godt være, at vi lige skifter våben, dude. Jamen, du må ikke knakke, det kommer. Nej, okay. Nej, men det gør jeg da heller ikke. Altså, det... Kom, følg efter mig. Vi skal længere op. Okay. Ja, sådan. Så er vi klar. Jeg dør aldrig. Har du kanoner? Jeg kan godt lide ham der, så stod meget vi også. Nej, jo, men vi skal bare hen til dem. Vi skal bare hen til dem. Ja, herover. Vi er her. Vi vinker. Hallo. Hvad fanden er det på i rød med bat og alt muligt? Er det besuger? Kom nu ind, inden den springer for helvede. Nej, flyv for helvede, flyv! Kom ind! Flyv! Ja, det er en militærhelikopter, den fejler ikke noget. Guys, det er F. I skal trykke F, fordi I fylder så meget. Tryk F! Nej, ikke tryk F! Jo, okay. Nej, det går galt. Ej, det gør det. Vi lander hurtigt om. Jeg er fuldstændig clean control. Tryk F, Bastian. Nej! Ej, du overlevede det. Jeg sagde det jo! Døde du? Ja, for helvede! Ej! Ses! På anden forsøg kun. Nej, første gang. Nu skal du sige stille. Okay. Det her er første gang, vi nu ser... Det skulle lige være piloten, der lige hoppede ud der. Crash lander bare. Nu skal vi hente den der flyvende bil, jo. Det er Lux, eller hvad? Hvorfor er det, at vi ikke er sammen med jer? Hvorfor er vi splittet ud over det hele, jo? Jeg ved det ikke! Fordi jeg ikke gider at spille sammen med mine bilder, mand. Jeg har hentet en helikopter til os. Den hopper lige. Hvorfor er det, at vi er så langt væk fra jer? Aner det ikke. Fuck for det røv der, vi har politiet efter os også. Jeg tager den her bil. Hold din kæft, jeg tager den rød. Hvad fuck? Hvad sker der? Hvad? Det er forsvendt. Jeg røg ud af session. Ja, men nu er du om bag og kan gå rundt imens. Hey dude, man, du kan sætte dig ved den anden kanon. Ja, det ser sygt ud, det der med kanonen. Jeg skal lige tjekke det her fly ud, mand. Ja, det er den anden kanon her, eller hvad? Det gider jeg ikke vente på, snapper. Der er over 40 jer, mand. Ja, der er 3 kanoner. Nej, snapper, det er du ikke. Hvem er ham her? Nisse far her? Han er også bare en vagt. Nej, hvad? Jeg tør ikke. Prøv, vi ved ikke engang, om du styrer dig ned herinde. Hvis du styrer dig ned, så er vi bare mega fucked herinde. Hvordan? Nu er de døde. Nu tror jeg, vi der er en tilbage. Ja, jeg tror, han er død nu. Hvad så nu? Så nu lander jeg på taget. Jeg skal ind i garagen, og så skal vi ned og have nøglen der, og så skal vi ind i garagen. Hvordan går ud af den her ting? Trykker F. F, godt. Jeg skal bare ud. Godt nok. Du siger bare til, når det er safe, for gud. Go! Ej, hvor det er epic, hva'? Nej! Ej! Nej, ikke dø! Nej, der er en tyk mand, der slår mig! Nej! Han er død! Jeg tager den røde! Den er rød! Vi skal bare... Nej, det var ikke den, der vil sige. Tag den grønne. Er der ikke død ham, der er den ene for? Helvede. Okay, bare lad ham lide, det er okay. Ligegyldigt. Vi ved, så kan der ikke. Det skulle da synd for ham, han bare ligger der. Vi kører sgu den forkerte vej. Hvorfor er min bil så langsom? Kom væk med dig! Sådan, prøv at overhale mig, ikke? Det kan hvis bilen går i stykker, det gør den jo ikke. Nej. Okay, jeg er fremme. Tag den gule pinke. Tag den gule pinke bil. Gule pinke? Nej, stop. Den er guld jo. Hvad bruger med den her bil her? Nej, du kan ikke bruge den endnu. Jeg vil flyve for helvede. Nej, stop nu. Ses. Hold. Hvem venter vi på? Vi venter lige på vores marker, men det vi skal nu. Okay, ja, jeg banker den her ved siden af. Nu briefer I lige jer, som ham der Lester lige briefede mig lige før. Vi skal ud. Nej, for helvede. Vi skal ud og finde nogle biler, og de biler skal vi hack. Ja. Og så bagefter det, så skal vi ud og finde en båd ude på vandet, så vi skal ud og hack. Og så bagefter skal vi ud til et fly, som vi skal ud og hack. Jeg tager C. Jeg tager B. Kan den her bil skyde?
Yes. Okay, hvordan, hvordan flyver man? Hvem var det, der tog? Hvordan flyver man? Hvordan flyver man? Det kan vi ikke nu høre nu efter. Hvad? Hvad er det for en bil, mand? Hvorfor det kan jeg flyve? Hvor skal vi hen? Okay, jeg tager A. Jeg tager skal... D. Hvor... Jeg hvorfor... tager D. Hvorfor er det, at jeg... Okay, jeg tager C. Jeg tager A. Nu før vi er nået til, før vi er hacket. Men hvad er det, vi skal med de, hvorfor er det, at vi skal ud til C og B og A? Fordi vi skal have hacket dem, så de her biler kan flyve. Nå, det er sgu da noget. Men hvor, det, så hvis man så køber den her bil, så skal man også tage hacke den. Det kan jeg også sige. Nej, for helvede. Det er fandme lort, mand. Jeg prøver bare at give dig en... No, men hvorfor fuck skal man hacke en bil? Altså, man kan, så kan man lige så godt bare hacke en eller anden hvilken som helst bil. Hvad skete der? Ja, du skal ikke skyde den. Jeg har ikke skudt nogen. Det sagde jeg også! Jeg har ikke skudt nogen. Jeg har ikke skudt nogen. Ej, det var snapper. Hvem for helvede snapper? Hvad laver I? For helvede. Nej, du kan sgu da ikke dø til det her. Han skød mig fucking igennem roden. Du kan sgu da køre på siden af den. Køre op på siden af den. Nej, du gjorde ej, så er det ikke blevet. Nej! Hallo, jeg har sagt, jeg skal have den bil! Nej, det er for... Hallo, hvis vi taber, så er det folkeskyld. Nej, jeg havde styr på det. Der var ikke... I må have været, der sker, så er det altså folke. Nej, hallo! Hvor skal jeg hen? Au, nu dør jeg. Jeg dør. Jeg dør. Kør langt væk, jeg kør langt væk. Jeg kan ikke tage mit våben! Nej, du skal ikke tage dit våben. Kør langt væk. Jeg skal nok dage. Skal jeg mod hangaren, eller hvor fanden skal jeg hen? Nej, du skal ned mod havn. Hvorfor kan jeg ikke tage noget våben? Jeg har hackeren nu, tror jeg. Ja, så kør væk, så skal du bare trykke fat. Nej, rolig nu, jeg er ikke færdig. Rolig. Jeg er over til havnen, altså. Jeg er allerede ved havnen. Jeg er nødt til at strike target. Yes, jeg vil lige være død. Ej, nu flyver jeg lige pludselig. Hvorfor flyver du sådan der lige pludselig? Lortebil, mand. Hvordan flyver man? Så let da. Det kan du ikke nu, vel? Vi er alle sammen, skal blive færdige. Vent der, kom på Indo. Alle andre. Ej, også hvorfor? Min bil flyver altså over vejen lige nu. Kæft, er det sygt. Jeg prøver på at skyde dem der, som der flyver, eller kører, sejler i scenen. Ej, jeg tror lige, jeg stopper med at flyve. Det går ikke særlig godt. Jo, jeg kan godt hacke den. Jeg hacker den her også. Jeg vil sgu da også hacke en båd, mand. Ses! Jeg kommer nu. Jamen, det er for sent. Jeg er snart færdig. Hallo, mand. Jeg kommer nu, bro. Jeg kommer og hacker. 40%. Åh! Hvad skete der? Det er min hacker. Ej, jeg er død! Du dræbte den! Ej, for helvede, folks, mand. I butikken, det kan så du det var faktisk den grund. Det var den grund til, at jeg kunne sige jo. Ej, nu dør jeg sgu da. Så jeg kunne blive smadret og fed. Nej, ikke, mand. Jeg skal nok gøre det for dig. Jeg nej, jeg er i gang med hack. Jeg er i gang med hack. Hallo, dude, stop nu med at køre ind, så jeg ikke hacker. Nu hacker jamen, jeg her. Nå, men så hacker jeg for dig. Nej, jeg er i gang. Den er på 80%. Jamen, det er den jo også. Vi begge to hacker, jeg mærker over, så jeg ved ikke, hvordan vi gør det her. Sådan der. Dræb. Pas på, pas på, du ødelægger nu. Hvis du ramte dig selv, mand. Hvem person skal... Hvad laver du? Så er I parat? Der er jo ikke fændende fejre på. Vi skal ind til lufthavnen nu. Vi skal ind til lufthavnen. Det er ikke fordi, man kører sådan... Ej, seriøst. Kontrol. Hvordan flyver I? Kontrol. Kontrol. Hvordan det? Kontrol. Det skulle da noget... Det skulle da noget... Du glæder på kontrol for helvede. Åh, der er et kæmpe fly der. Det er, det er Donald Trump, han er kommet. Nej, det er et russisk fly jo. Det skulle da Donald Trump. Ej, hvor flyver den langsomt. Det er Putin. Det er Putin. Hvordan kommer man ned igen? Shift. Shift. Hæv, jeg hacker nu. Du hacker. Ligesom en anonymous det her. Ligesom i virkeligheden. Hack for helvede. Oj. Åh. Tror du, du kan køre om på den? Nogen de bliver nødt til at flyve rundt. Jeg hacker lige nu. Nogen de bliver nødt til at flyve rundt og tage de helikopter ud, der kommer. Hvorfor kan jeg ikke komme højere op? Kan du også, fordi den der er på samme tid med dig, jo. Nå, ja. Hvad helst, man kan. Ja, okay. Det kan man ikke. Man kan godt se, at det er en russer, der flyver det fly der. Er du sindssyg? Jeg kan godt det se, at det er en russer, der flyver det fly her. Er du sindssyg? Eller bare snapper. Du flyver bare fire flyvende biler i luften. Er du sindssyg? At de bliver bare... De bliver passagerende på det i hvert fald. De bliver rimelig mast nede, de sidder der. Ej, det har du sgu meget godt. Hold kæft, mand, der kommer lige fire flyvende biler. Ja, der kommer nogle helikopter. Tag dem ud for helvede. Jeg skal også se. Ja, jeg tager dem ud. Jeg skal nok gøre det for jer, gør det ikke. Jamen, jeg har gjort det for jer, bare roligt. Ja, mine missiler, de sejler. Ja, jeg tror, at jeg skal skyde dem. Ja, så virkelig. Ej, jeg bliver skudt på. Lad lige være med det, ikke? Det er ikke, hvor... det er ikke også, du gør det. Det er med de der ting, der. Hvem? Er det Babsi, der skyder på mig lige nu? Ja, hallo, det stikker af i flyet, guys!
kraft med Bowser. Nu skal jeg fandme vise dig, hvordan man skyder på folk. Jeg skal bare lige... Hvad laver du, mand? Ja, men du skal ikke skyde på mig, vel? Hvad laver du, mand? Jeg gør da heller ikke, jeg skyder helikopterne ned, mand. Nå, for helvede. Hvorfor er det der fly, det flyver altså som en russer? Kan vi være enige, eller hvad fanden sker der? Ja, det flyver. Det er Putin, der sidder inde der flyver. Åh, er du sindssyg en drejning, mand? Sådan der drejer jeg altså, ass. Ja, det gør du kraftedeme også, kan jeg godt huske. Men det er også en rigtig måde at dreje på. Ja, det er kraftedeme. Det er den eneste rigtige måde at dreje på. Ja, til nødsituationer eller et eller andet. Også i virkeligheden. Åh, jeg kan se ind til cockpittet lige nu. Wow, er du sindssyg. Skal vi ud? Jeg har downloadet, bare skyd. Åh, pas på! Spring det! Nu! Spring det nu! Åh, jeg landte på det! Wow. Det var sygt det her. Åh, der er mange helikopter der er. Og vi skal væk nu. Det her, det er altså en lortebil. Prøv at se hvor langt den flyver. Ja, det virker ikke særlig god. Nej, jeg blev... Nej, du døde ikke, vel? Nej, jeg blev ramt af den her helikopter. Det er en sli, eller hvad fanden det kaldes. Det er en torso. Det er en sli. Jeg tror vi skal væk nu, Jeg gør det nu. Er klar? Er klar? Jeg gør det nu. Oh shit! Hvor fanden er du henne? Åh, det er cool det her, mand. Er bare fløjet henne? Er han væk, eller hvad? Nej, jeg styrer dig. Han er bare taget en hel vej. Nu kommer der helikopter efter mig. Hjælp for helvede, der kommer... Ej, boys, hjælp mig lige, der kommer helikopter. Der kommer tre helikopter legit efter mig nu. Folks, I mangler kun dig. Ja, men der har tre helikopter, der prøver at skyde mig ned. Ja, okay. Jeg kommer nu. Åh. Nej, det måtte du ikke! Nej! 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 Hvorfor fuck? Var vi ikke done? Oh my fucking god. Ja, okay, det gør jeg altså. Jeg skyder også helikopter. Nej! Hvem gjorde det? Så, kom an med jer. Kom så. Det bliver tisk, mand. Fucking noob. Se et ordet, mand. Hvordan kommer man ned? Bare tryk X, så kommer du ned. Ja. Den er god med dig nu. Okay, jeg prøver. Det jeg gjorde. Det okay. Det, altså, den... Ah! Jeg skulle også klikke på X igen, din kejle, mand! Nå, det vidste jeg sgu da ikke, altså. Jeg tror ikke, bilen har så godt. Satan. Hallo, der er nogen, der lige kan køre ind i mig. Nej, nej, nej. Hele bilen! Den brænder! Nej! Nej, din! Hvorfor gik der ind i den? Hvorfor gik der ind i den, mand? Får vi spørge dig selv om, folk? Ja, folks, du har slet... Det er sgu da ikke min skyld, at bilen begynder at brænde lige pludselig. Ej! Okay, jeg er klar den. Jeg er okay. Jeg er okay. Det er simpelthen for meget her. Nu skal jeg nok stoppe ved at lave stunts. Du ved, guys, jeg flyver bare derhen nu, ikke? Så er jeg sikker på, at jeg ikke ødelægger noget. Ses! Wow! Jeg ser en bil, der falder op i jorden. Nej! Det er mig. Hold da ikke. Se, jeg kan godt finde ud af det her. Jeg kan godt finde ud af det her. Nu skal du bare lande ind i det. Åh, min perfekte lande. Bare rolig. Jeg kommer der. Ej, det var godt. Godt landet. Så. Åh, mål! Mander det igen. Åh, jeg lader lige etagen ned under. Ups. Den ramte lige... Er du nede under? Ej, etagen ned under. Okay. Ja, nej, vi klarer det godt landet. Yes! Så det... Hallo, nej, det er nu, du ikke skal... Nej, det er nu, I ikke skal gøre alle de der sindssyge ting. Det var alt, hvad jeg havde til at få den her gang, folkens. Sult mange gange tak, fordi I så med på den her video her. Hvis I er klar på at se mere, så husk at smide videoen her. Et kæmpe stort like, så ved at I er maksimum klar. Skriv ned i en kommentar, hvis I vil have. Jeg skal være absolut sikker, for i morgen, der kommer der nemlig mere GTA 5, hvor vi fortsætter den her heist her, de her setups her, hvor det er bare sindssygt, og det er mega fedt, jeg har lavet en ny update til game. Men ellers, guys, er det ikke meget at sige, at hvis du er ny, så er mange gange velkommen til min kanal, så er du meget velkommen til at smide et subscribe. Følg optaget på kommende video. Sidste år sammen, det var Fox Games her. Hej, hej.